Vinteren har været hård ved Østerstrand. Ja, altså man kan sige, at vinteren har været rigtig hård ved Østerstrand og faktisk alle vores badebroer hernede. Som man jo kan se, så er fagene skredet af, også på den længst ude der. Der er simpelthen brofag, der er faldet af, og Cirkelbroen har jo også fået nogle bank. Det store problem her, det har selvfølgelig været stormene, men ikke så meget bølgeslaget. Det har mere været alt det drivtømmer, der er kommet ind. Det har nærmest virket som en hammer, der har slået lige ind på broerne. Og dermed slået mere i stykker, end vi egentlig normalt ser, når vi har de her storme. Og så kan man jo se her i baggrunden, hvordan stormene de har knævet ind og taget rigtig meget af strandingen. Og det er faktisk en større bekymring for mig og for os i det hele taget i teknisk udvalg, fordi altså, broerne de kan fikses. Altså, vi har jo faktisk tømmer liggende nu til, at vores gode tømmere de kan gå i gang her inden udgangen af marts og få sat broerne i stand igen. Men strandingen dernede, altså, der skal altså ikke ret mange storme mere til, så er det jo voldanlægget, der begynder at knave i. Og det skal vi simpelthen have fundet en løsning på, og jo helst inden de næste vinterstorme. Fordi hvis man ser under de lange, altså under broerne, der har vi jo allerede nu en række sten liggende cirka halvt ud. Hvis vi forlænger de sten, og måske breder dem lidt ud, så der laver vi faktisk en meget lang naturlig høfte under broerne. Og det vil give en sandopbygning hele vejen hen langs stranden. Lidt som man ser ved Cirkelbroen, eller faktisk fuldstændig som man ser ved Cirkelbroen, hvor der er sket sandopbygning, siden vi byggede den. Og vi har jo sten nok liggende i de gamle høfter, som reelt ikke bidrager til kystsikring overhovedet. Så det er sådan det første tiltag, vi kan lave. Det næste, vi skal have gjort, det er jo, fordi vi har så mange sten liggende, så snakker vi om det kunne være muligt altså simpelthen at lave en form for stenbræmme hen langs stranden, der kan beskytte strandingen. Så den simpelthen beskytter mod yderligere erosion. Og det er nogle af de tiltag, vi kigger ind i, vi skal have lavet. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, vi skal også finde finansieringen til det, pengene til det. Og det er der, det bliver lidt tricky, fordi vi kan jo ikke vente på budgetforhandlinger, der omhandler et budget 25, når det, vi skal have sikret, det er jo noget, der skal sikres, før vinterstormene kommer i år igen. Altså, det her skal jo helst laves altså allersenest lige på den anden side af sommerferien, inden vi kommer hen i oktober og november, hvor vi ved, at stormværende traditionelt begynder at komme. Så vi har sådan en lille smule travlt i at få foretaget os noget hernede. Men i første omgang, så er det altså at få ombygget de der sten. Fordi at de kan gøre noget her nu.